Hej, jeg vil gerne snakke om differentialregning. Herunder vil jeg gerne bevise, at funktionen f af x lige med x i anden har differentialkvotienten f mærket af x lige med 2x. Samt at funktionen gx har, eller gx, som er e i k x, har differentialkvotienten, og ser lige medfører mærket af x er lige med k e i k x. Først vil jeg gerne bevise, at differentialkvotienten 2x i anden er funktion til x i anden. Her vil jeg starte med at bruge 60-reglen, og her står jeg så regel 1 og 2 sammen. Det gør jeg ved at først lige at tegne en graf, for at gøre det lidt nemmere. Der er grafen illustrerer funktionen x i anden. På grafen har vi 2 punkter, som vi kalder for p og q. Og så først så opstiller vi så sekanthandlingen for p og q. Det står q. Og det første vi gør her, det er at finde x-koordinaten til 2 punkter, som vi så kalder for x-koordinaten til p kalder vi for x0, og x-koordinaten for q kalder vi x0 plus h, og så siger vi afstanden mellem de her to, og den er h. Y-koordinaten til punkterne må så være f af x0 til punktet p, og f af x0 plus h til punktet q. Det giver så følgeskærligheden, der siger forskellen y-aksen og forskellen x-aksen, som er lige med f af x0 plus, det bliver lidt svært at se, x0 plus h, minus f af x0 over x0 plus h minus x0. Og her kan vi se, at x0 bare går ud med x0, så det her skal vi egentlig bare på. Da vi har funktionen x i anden, indsætter vi så det ind i vores sekanthandling. Så vi siger, her ser vi så, at x0 plus h i anden minus, så det er det jo bare x0 i anden stadigvæk over h. Og ifølge kvadratsætningen, som siger, som siger, at a plus b i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2a b. Det kan vi så også bruge herovre, som så giver, at vi har x0 i anden plus h i anden plus 2x0 h minus x i anden, eller x0 i anden, over h. Der kan vi lige hurtigt se, at x0 går ud med x0, så vi har h i anden plus 2x0 h over h. Og da vi kan se, at h indgår i begge led, kan vi lige sætte det ud, og som så giver, at sekantdelingen for funktionen x i anden mellem 2 punkter p og q, den så bliver 2x0 plus h. Og vi vil gerne finde tangenthældningen, det vil sige hældning i et bestemt sted. Lad os sige, det var p. Så lader vi hældningen komme tættere, eller punktet q komme tættere og tættere på p, så vi får den mest præcise hældning. Det vil sige, at vi lader h gå mod 0, og hvis h er 0 her, så kan vi se, at det går mod, så kan vi se, at der kun er 2x tilbage. Det vil sige, at funktionen f af x
eller sekanthandling for P, Q går imod tangenthandlingen, som er lige med 2x. Det vil sige, at handlingen går mod 2x0 for H gående imod og for H gående imod 0. Så er det så bevist, at funktionen x i anden har differentialkvotienten 2x. Og det er også, derudover er også bevist, at funktionen er differentiabel, hvilket vil sige, at den også er konsolær. Det er sådan den helt basale måde at beskrive eller at bevise differentialkvotient på. Der er også nogle differentialkvotienter, som har en lidt anderledes måde at bevise på. For eksempel vores funktion giver x, som var i kx. Op. Så siger vi g af x. Det var lige med i k x. Der kan vi sige, at hvis den skal differentieres, så har vi jo en sammensat funktion, der består af en indre funktion, der hedder kx, og den ydre funktion, der hedder ix. Og da vi ved, at hvis en funktion, lad os kalde den hx, den er lige med f af gx, altså en sammensat funktion, så gælder det, at hvis den bliver differentieret, så er den, det vil sige h-mærke, h-mærke, så bliver det den ydre funktion differentieret. Og den ydre funktion differentieret er den indre funktion ikke differentieret gange den indre funktion differentieret. Ja. Og der skal vi lige se, at hvis vi nu differentierer g af x, så synes jeg, at vi g af x, eller mærket af x, så er det så den ydre funktion differentieret. Og vi ved, at e i x, differentieret, det er bare e i x. Så siger vi, at her e i x, og det var så, at den indre funktion ikke differentieret, og den indre funktion, det var k i x. Det vil sige, det er stadigvæk bare e i kx. Og så skal vi så gange med den indre funktion differentieret. Det vil sige, at vi skal have kx differentieret. Og det vi har en regel, der siger en konstant gange x bare giver, det er fordi det bare er, eller nej, undskyld, her er den lavet x differentieret. Det giver bare 1. Og en konstant gange en, jeg har også en regel, der hedder en konstant gange en funktion. Det er lige med konstanten gange den differentierede funktion. Altså har vi bare, så får vi bare 1 gange, så får vi bare 1 i stedet for x, det vil sige, at vi får, den her differentieret, så får vi bare k gange 1. Det vil altså sige, at vi bare har gange k herovre. Og så kan vi se, at nu kan vi også bygge det kan vi lige bygge rundt på, så det kommer til at stå k gange e i k x. Så det kommer til at ligne udtrykket heroppe, og derfor har jeg også bevist, at e i kx har differentialkvotienten k gange e i kx, og det vil så sige, at den funktion også er differentiabel, og dermed også konsolær.